Værsgo. Og spørgsmålet lyder, hvad er udenrigsministerens holdning til, at folkevalgte katalanske politikere fortsat sidder fængslet for almindelig fredelig politisk virksomhed? Det er, og det bliver jo lidt en gentagelse, det er den danske regerings holdning, som det hele tiden har været, at spørgsmålet om Catalonien er et internt spansk anliggende, som må håndteres inden for rammerne af den spanske forfatning. I forhold til de verserende retssager mod de katalanske politikere har jeg tillid til, at det spanske retsvæsen håndterer de sager, og jeg ser ikke grund til at involvere mig i dette spørgsmål på det foreliggende grundlag. Herudover har vi fra dansk side på linje med EU-kommissionen opfordret til en dialog mellem parterne. Det her spørgsmål handler jo om en meget, meget alvorlig situation. For første gang i Europas nyere historie står vi i en situation, hvor folkevalgte politikere og ministre i en regering sidder fængslet i snart et år. Ikke for korruption eller andre former for kriminalitet. Nej, de er fængslet for at foretage en af de mest demokratiske handlinger, man næsten kan forestille sig, nemlig ved at give deres befolkning mulighed for ved en folkeafstemning at give deres holdning til kende. Noget, de oven i købet var blevet valgt til at gennemføre. De politikere har nu siddet fængslet i snart et år. Mange af dem har små børn. De har været placeret langt fra deres familier. Og det her spørgsmål handler jo ikke om, hvorvidt man er tilhænger af katalansk uafhængighed eller ej. Det her spørgsmål handler om, hvorvidt at vi kan acceptere, at midt i Europa, i et EU-medlemsland, der sidder nogle af vores kollegaer, folkevalgte parlamentarikere, fængslet. Mener udenrigsministeren, at den situation er noget, der klæder Europa, er noget, der burde finde sted midt i Europa i 2018? Nu er det jo sådan set, for nu at sige det lige ud, femte gang, at jeg får det samme spørgsmål, og derfor bliver svaret jo også det samme. Det kunne ikke undre. Så to ting. Et, det katalanske spørgsmål, det er et internt spansk anliggende, og to, jeg har tillid til det spanske retsvæsen. Så det er et land i Europa, uanset hvilket land det er, fængsler folkevalgte politikere for fredelige aktiviteter. Det er et indre anliggende for det enkelte land. Det er, at man krænker folkevalgtes politiske frihed, og dermed det demokratiske mandat, som de har fået på befolkningen, det er et internt anliggende. Det, at ledere af store NGO'er, herhjemme vil det jo svare til Danmarks Naturfredningsforening eller lignende store medlemsorganisationer med millioner af medlemmer, sidder fængslet, det er et indre spansk anliggende. Det her, det er et svigt, udenrigsminister, over for de værdier, som vi siger, at vores kontinent bygger på. Jeg mener ikke, at det er et svigt, medmindre at jeg bliver gjort bekendt med, at det spanske retsvæsen ikke fungerer, og at jeg ikke kan have tillid til det spanske retsvæsen. Det kan jeg. Jeg har ikke grund til ikke at have tillid til det spanske retsvæsen på nuværende tidspunkt, og derfor er svaret jo selvfølgelig det samme, som jeg har givet tidligere. I den her tid, hvor vi rundt omkring i Europa ser udviklingen af mere og mere autoritære karakter i en række lande, hvor friheder, vi hidtil har troet, var noget, vi var garanteret, bliver trådt under fode. I Ungarn, i Polen, men også i Spanien, hvor det ikke kun gælder katalanske politiske fanger. Vi har også set, at musikere bliver fængslet for at lave en kritisk sang om kongehuset og bliver idømt fængsel for det. Et klart brud på basal ytringsfrihed. Er det ikke præcis i den her tid, at lande bør stå op og fortælle deres venner, når grundlæggende politiske friheder bliver krænket, i stedet for at gemme sig bag formuleringer, som bliver læst op for et ark papir, der er skrevet på forhånd? Så nu har jeg sådan set lagt papirerne væk, men derfor kan jeg sådan set, og det kunne jeg også, inden jeg kom ind i lokalet, dem udenad, og jeg kunne også de spørgsmål, som jeg vil blive stillet udenad. Fordi der er jo ikke noget overraskende, de spørgsmål, der bliver stillet. De bliver stillet stort set enslydende nu 6 eller 7 gange i træk. Svaret er sådan set stadigvæk det samme. I øvrigt så kan man jo så også se, at det ikke fordi, at kommissionen ikke holder øje med, hvad der foregår rundt om i Europa. Derfor er der jo en debat i øjeblikket med Polen, det er der også med Ungarn, men der er ikke på samme lignende vis et spørgsmål, som er rejst i forhold til det spanske retsvæsen, og derfor er svaret, at jeg stoler på det spanske retsvæsen. Det var slut på spørgsmål nummer